boldbassin, Skærm. Ingen Lego klar. Gør du bare det? Gør det. Kom nu. Glem lige lov. Balloner. Den væk, hvis du kom. Eller er det ikke? Onde mennesker her. De har jo ingen penge for at få der. Jeg kunne få noget tilbage, som jeg tak for arbejdsløn. Det regeringen har lavet. Ved du, hvordan det gør? Hvad mener du i forhold til? Ikke med skat. Nå, i forhold til det her. Ja, det jeg kan kunne forestille mig, det var noget, man skulle melde til skat, så skulle man sikkert lægge en faktura for et eller andet udført arbejde, som der ikke må være gang på. Jeg vil umiddelbart gøre det. Ja, okay. Tak for det. Hej. Må jeg tro? Ja. Hej. Det er så godt. Sådan noget, du spiser. Lyser. Det er mere slik dernede. Jeg skal lige sådan her. Det var man dog til. Det er ikke så. Sparte. Hej mor. Hej Mette. Så jeg er i gang med det. Lene Andersen, eller hvad siger jeg? Jo, ja. Ja, det kan du gøre over i... Ja, men det er der er 600 Jeg har ikke nogen penge. Det er jo. Jeg vil have en i. Så kan du have en i. Det er jo nu. Det er noget. Synes det plads? Hvad laver du? Advarslen må kun anvendes under opsyn. Hakala, hala, eller andet. Hakala. Af voksen. Det står der. Af voksen. Der. Af voksne. Mor blev taget til fange.
Ikke kig. Jeg var ligesom mor. Den vil jeg have. Og den der. Og den der. Det er Facebook-mærke. Og den der. Og den der vil jeg have. Den der vil jeg have. Den der vil jeg have. Den vil jeg have. Den vil jeg have på badet. Den vil jeg have. Hvad vil du med? Nej, jeg siger lige, hvad jeg vil have. 80-årige med iPad, den vil jeg have. Hvad vil du ikke have? Det ved jeg ikke. Hun lugter. Mor, hun er en børnelokker. Det er en lille dreng. Lille dreng, ja, den holder meget. Jimmy. Lotte, kom. Det gør man nu. Ned. Ikke så meget nu. Må man sige hej? Ja, hej Ludvig. Hej Ludvig. Hej. Hej Ludvig. Ja, den er god. Den er lidt fuldere til tiden, fordi det er damer. Nå, jeg kender det godt. Hej Ludvig. Du er så fin. Du er så fin. Den er rigtig god. Jeg er meget glad for. Det kan jeg godt forstå. Du kører snart. Vi lige gør det lige igen. Jeg skal lige have det med på film. Mor er sød. Jeg faldt! Hun har et hold, hun har ikke en biler, mand. Hun har ikke en biler. Lille dilla. Det er ikke det, når det kommer op. Du kan ikke lade det kommer YouTube. Hvad gør det? Nej, stop. Min mor kan komme til at se det her. Nej, hun kan. Mor. Ja. Jeg er så i gang. Hvad? Boom! Skal du ikke have en sommerkjole? Jo! Nej! Jeg må altså noget sjovt som dig. Gennemsnit, det er godt, ja.
sele. Nej. Vi er derhjemme. Jamen, jeg skulle bruge den nu. Kan du så ikke hjælpe dig med? Så jeg kan have alle mit kort nu. Sig farvel til de kort, Natalie. Hej. Farvel. Hej, kylling. Ja, det er flot, ja. Kylling. Okay.